Nu er fremtiden kommet. Den er kommet, og den er bare for fed. Ikke mere frygt, alt under fred. Jeg tænk, at vi skulle nå hertil. Vi er nået i mål, vi gjorde det. Da jeg stod i skyggen af min mor, var det som at stå i stampe. Skylden faldt på mig, og jeg kunne ikke slippe for hendes kampe. Men pludselig blev det klart, at kræfterne tog fart. Og jeg kunne mærke, at jeg blev stærkere hver dag. Og nu har jeg reddet verden, ikke kun den hele galaksen er reddet. Vi gjorde det, nu er fremtiden kommet. Hej Perle, hej far. Hej Nullerhoved. Steven, jeg er begyndt at spille bas. Jeg bliver ved med at sige, at det hedder bas. Helt ærligt, B-A-S siger bas. Det er dig, der er boss. Ja, det er det. Lyserøde diamant, hun var engang den jeg ville tjene. Indtil dagen kom, hvor vi to valgte at slå os ned alene. Det var som en fantasi, og ja, jeg troede, jeg blev fri. Jeg kunne vel bare ikke rigtig sige stop. Og efter sårene og tårne er holdt op, så ved jeg, nu er fremtiden kommet. Hej min ven, jeg smutter ind til byen. Ses vi til koncerten i aften? Det kan du øse regne med. Vi gjorde det. Jeg har spærret dig et sæde. Tak, Granat. Hej venner, er jeg gået glip af noget? Du kommer lige til mit yndlingssted i historien. En gang kom en safir til jorden med en trofast rubinsoldat, og safirens skæbne var bestemt indtil den tapre rubin tog fat, og pludselig sad de sammen, og alt var fryd og gammen. Og der stod jeg og fattede ikke en brik af noget. Hvis du havde sagt det, havde jeg ikke troet på det. Men hey, nu er fremtiden kommet. Jeg gemmer lige den her. Hey, nogen idé om, hvad Amethyst har gang i? Jeg har en klar idé om, hvad alle her har gang i. Du finder hende, hvis du tager til Lille Hjemverden. Tag warpen. Wow! Se dig for! Piu, piu. 1, 2, 3. Tak, Amethyst. Steven! Du kommer lige til tiden. Vi skal til at installere det nye warp. Og dermed er Lille Hjemverden 83,7% komplet. Kun 83,7%? Vi må hellere gå til den. Jeg er i gang. Wow, Lille Hjemverden vokser hurtigt. Det gør du også. Se lige mig. Jeg er en lille voksen. Skønt, at alle de ædelsten vil skabe et nyt hjem på jorden. Jeg ville ønske, jeg havde haft det her, da jeg kommer til. Det er længe siden, jeg kom til verden midt i en børnehave. Produktet af en krig, jeg ikke anede, havde mig som slave. Alene kiggede jeg frem, kendte kun til mit hjem. Nu ved jeg lige nøjagtigt, hvem som jeg skal være. Jeg er en del af familien her. Nå, hvad siger du så? Hvis jeg kunne sige stop lige her og blive endelig slut, endelig os, endelig fri. Nu er fremtiden kommet. Den er kommet, og den er bare for fed. Ikke mere frygt, alt under fred. Jeg tænk, at vi skulle nå hertil. Vi er nået i mål. Vi er nået i mål.